Velkommen til Kælderkøbing. I dag skal vi snakke lidt om WinDigibet og den del af programmet, der hedder Signalprocessassistenten. Efter min mening er det en lidt overset del af programmet, men den kan faktisk en hel del, så derfor den her video om det her emne. Jeg har tidligere lavet 3 introduktionsvideoer til WinDigibet. Der lærte vi, hvordan man installerede programmet, hvordan man opbyggede en bane, og hvordan man kørte med automatik. Signalprocessassistenten, den ligger ligesom oven på de her ting, som et ekstra raffinement. Og hvad kan man så bruge den til? Faktisk rigtig meget. Jeg bruger den til mange ting her i Kælderkøbing, og det vil i det følgende vise. Efterfølgende så går vi i gang med at bruge programmet. Det første eksempel er styring af bommene med lyd, blink og en ledvogter, der virkelig knokler. Det er en dobbeltsporet strækning med meget trafik, så er der noget at se til. Programmet tjekker, om tilbagemeldingsblokkene omkring bomanlægget er frie eller optaget. Hvis de er frie, så går bommen op, eller så går den ned. I snart 10 år har kuglen hamret ind i den gamle bygning, men den står altså nu. Programmet sørger for at sende kuglen ind mod væggen hver 10. sekund, og samtidig afspille en mp3-fil. Ildebrand med flammer, røg, blå blink og sirener hører hjemme på et modelbaneanlæg, synes jeg. Signalpostassistenten sørger for at igangsætte denne scene og afbryde den, når det hele er overstået. Og hvorfor vandet så løber baglæns i brandslangen, det er et mysterie. I Kælderkøbing har jeg med signalpostassistenten lavet det automatiske lokomotivbytte fra hovedbanegården til enten remissen ved skydebroen eller til drejeskiven. Jeg vil sige, at det hører dog til den mere avancerede brug af program. Det er jo så nok ikke det første, man skal kaste sig over. Men det er da fint at vide, at det faktisk godt kan lade sig gøre at lave den slags avancerede ting. Sidste eksempel er døgnrytmen, der også er styret af programmet. I Kælderkøbing kan man bestemme, hvor lang dagen og natten skal være. Eksempelvis 15 minutter hver. Når det bliver skumringstid, så dæmpes lyset i rummet med rødlig solnedgang. I bygninger, gader og perroner, der tændes lyset. Ikke på én gang, men lidt forskudt. Også lys i togvognene, de tændes. Også det sker lidt forskudt. Nu kan vi se, at det begynder at lysne. Morgenen nærmer sig. I det her lille demoeksempel har jeg valgt at sætte længden på natten og dagen til 1 minut hver, så der er ikke tid til at sove længe her. Og lysene slukkes efterhånden i alle bygninger og vogne. Kan man så bruge signalpostassistenten på alle versioner af WinDigibet? For at finde ud af det, går vi ind på WinDigibets hjemmeside. Gå ind under Infos. Her har vi så en tabel med, hvad small-versionen kan, premium-versionen og demo-versionen. Og vi bladrer ned og leder efter vores stelværksværter. Den har vi så der. Vi kan se, small-versionen, der kan man ikke bruge signalpostassistenten, men premium-versionen og demo-versionen understøtter det. Så er vi inde i WinDigibet. Jeg bruger version 2021, men signalpostassistenten den har været der virkelig længe. I hvert fald tilbage fra 2009, hvor jeg begyndte at bruge den. Det første vi gør, det er, at vi går lige op under drift. Så kan vi se, at der er sat hak hernede i, at signalpostassistenten er aktiveret. Man kan altså deaktivere den, hvis ikke man ønsker at bruge den i en eller anden sammenhæng. Så går vi over under filer, ned under signalpostassistent. Og så åbner programmet sig. Herover til venstre, der har vi alle opgaverne. I 2021, der er de faktisk organiseret i mapper. Hvis vi går ned på bomanlægget eksempelvis, kan vi se, at der er en mappe, der hedder bomanlæg, og så er der en opgave med at få bommen op og ned. Man behøver ikke at bruge mapperne, men jeg synes, det er meget godt til at organisere tingene, så man kan se, hvad der er været.
Når vi stiller os på opgaven, bum op og ned, så ser vi, den er inddelt i tre blokke. Først opgaven herover til venstre. I midten der har vi så nogle betingelser. Og herover der angiver vi så, hvad skal der ske, når betingelsen er opfyldt, og hvad skal der ske, når betingelsen ikke er opfyldt. Og skal vi have en eventuel forsinkelse. I det her tilfælde med bommene, skal vi se, der har vi fem blokke. Hvis alle fem blokke er fri, det vil sige, at der er ikke nogen tog, der er på vej ind over bommen, så skal bommeanlægget være i stilling 2, og det betyder altså, at bommen er oppe. I alle andre tilfælde, så skal bommen gå ned. Jeg tænker, at vi kan lige prøve at lave et nyt bommeanlæg opgave, så I kan se, hvordan det foregår. Så vi har bommene, det har vi her. Der går vejen over, så har vi bommeanlægget her. På hver side, der har vi blokke. Vi har blok 48 her på den ene side. Der går over blok 59. Og på den anden side, der har vi blok 10, 11 og 32. Så hvis en af de her fem blokke er optaget, så skal vi have bommene til at gå ned, ellers så skal de gå op. Vi går over på signalpostassistenten. Vi opretter en ny mappe. Kan vi så kalde bombeanlæg 2. Sådan. Så skal vi lave en ny opgave ind i vores mappe. Trykker vi på opgaven her. Kan vi så kalde bom, op og ned. Sådan. Så skal vi starte med at have vores betingelser på. Og vi starter med at tage vores blokke ind. 48 og 59 og 10, 11 og 32. Hvis en af dem er fri, altså den er fri og den og den og den er fri, så skal bommene gå op. Trækker vi bommen ind her. Sådan. Stilling 2, der er bommen oppe. Hvis det nu ikke var tilfældet, så skal bommen gå ned. Det var forkert. Det var signalet, vi fik ind. Den sletter vi. Så hælder vi bommen ind. Sådan. Klikker hernede. Så er bommen nede. Sådan gør det, og så gemmer vi. Så skal man bemærke herovre, at den er rød. Jeg er rød-grøn farveblind, så jeg kan ikke så godt se det, men den deroppe skulle være grøn, og den er rød. Det er fordi, den endnu ikke er aktiveret. Det betyder jo, at vi kan lave opgaver, og mens vi arbejder på dem, så sker der ikke noget ude på anlægget. For at teste nu, om det er i orden, så kan vi så gå hen, og vi kan sige aktivere. Rækken der, og skal aktivere. Mappen også. Så er de begge to aktiveret. Det er sådan set det, der skal til. Det er jo ganske simpelt for at få bommen til at virke. Vi kan nu lige prøve at teste vores betingelser. Vi går over på betingelsen. Gå ned og vælger test. Og vi kan se lige nu, der er de alle sammen opfyldte. Alle blokkene her er fri. Så kan vi jo prøve koble den her til. Så kan vi se, nu er den her ikke fri. Ergo er betingelsen ikke opfyldt, fordi 59'eren den er ikke fri, den er besat. Altså går bommene ned. Så det er altid en god ting lige at prøve at teste tingene, inden man slipper det løs. Jeg tænker, at vi kan lige prøve at se på en sidste opgave. Vi kunne jo for eksempel kigge på kuglen, der banker ind i det gamle hus. Den hedder den skøre kugle. Den ligger jo inde under en mappe, kan I se, der hedder Actions. Der ligger så fire forskellige actions derinde. Og vi har en opgave, der hedder at få kuglen til at svinge frem og tilbage. Og en opgave med at få lyden, det store brag, til at komme. Lad os lige prøve at se, hvad det er bygget op af. Så herinde der har vi selve
kuglen, den bliver styret af en servo, som kører til venstre og kører til højre. Den kan ikke aktivere den, når den er åben, men det er det, den gør. Så har vi jo brug for et brag, nogle lyde, de ligger her. Har vi en kuglelyd. Hvis vi trykker på den her, så lyder der et brag. Det er MP3-filer. Så har vi brug for noget, der kan sætte det hele i gang. Har vi sådan en lille panel til at starte den skøre kugle og de andre actions. Og endelig har vi brug for noget, vi kalder en taktgenerator. Taktgeneratoren, den svinger med en bestemt frekvens, som vi vælger. Hvis vi for eksempel kigger på den skøre kugle her, den er sat til 5 sekunder, kan vi se, hvordan den faktisk er lavet. Her har vi den. Den er faktisk implementeret ligesom en tilbagemelding. Og der kan vi så sætte tiden på, hvor mange sekunder skal den bruge for at gå fra besat til ikke besat, og besat og ikke besat. I kan se, at den er sat til 5 sekunder, når den er besat, og 5 sekunder, når den ikke er besat. Det kan vi skrue op og ned for her, hvis vi vil det. Men 5 sekunder, det er det, jeg har sat den til. Det passer fint i det her tilfælde. Sådan. Så kan vi gå ind og kigge på mappen. I kan se, der er faktisk mapper i 2 niveauer. Men mappen til den skøre kugle. Man kan faktisk også lægge betingelser på mappen, som så gælder for alt det, der ligger nedenunder. Så her har vi sagt, at det, der ligger nedenunder, det skal kun køre, hvis man er trykket på go herover. Så kommer vi ned til opgaverne. Der siger vi så, at hvis taktgeneratoren den er fri, så skal den her svinge til venstre, det vil sige væk fra væggen. Hvis den ikke er fri, så skal den svinge til højre ind i væggen. Og den står altså svinger hver 5. sekund. Så bliver den fri, og så bliver den ikke fri, det vil sige kuglen den vil ryge ind i væggen, vente 5 sekunder ind i væggen, ryge tilbage, vente 5 sekunder og køre ind. Så har vi så lyden. Så siger vi så, jamen, når den her den er besat, det vil sige, at den er lige blevet besat, så er kuglen på vej ind mod væggen. Men det tager så 1 sekund, før den kommer derind. Så vi siger, at lyden skal først komme 1 sekund efter, at kuglen er på vej ind mod væggen. Der kan vi sætte en forsinkelse herinde på. I siger, der er ikke noget ellers. Vi siger bare, at når den er besat, 1 sekund efter den bliver besat, så skal braget komme. Så det er eksempel på, hvordan man kan sætte betingelser på mapper, og hvordan man kan styre lyden, de lyde, der kommer, hvordan man kan arbejde med forsinkelser. Jeg håber, I blev inspireret til at se lidt på signalpostassistenten. Tak fordi I så med, og tak for denne gang fra Kælderkøbing.